Yes, så jeg har egentlig bare ja, lavet en cube til at virke som et bord, og så lavet de forskellige tre bolde, og så lavet en masse cylinder, der bare skulle repræsentere ja, kopperne i et beerpong-spil. Og så på de enkelte bolde her, der har jeg bare tilføjet på den første Instantaneous, så det der hvor ja, det er smooth, men det kører stadig igennem. Og så på nummer 2 Kinematic, og så på den sidste Velocity Tracking, så der blev bedt om. Hvor det ligesom kører meget mere med fysikken, som jeg også viser i videoen. Og ja, og så har jeg også lavet en sphere i min left hand og right hand controller, som der egentlig bare gør så, eller så har jeg lavet en on-trigger, som der egentlig bare gør, at jeg kan ligesom collide med det her, men så jeg collider samtidig med, at jeg kan gå igennem dem, sådan så jeg bare kan tage fat i objekterne, sådan så jeg ligesom kan kaste med de her bolde. Yes.